I dag vil jeg vise, hvordan jeg har lavet den her hue i det her mega bløde jernikorn garn fra We Are Netters. Det er super, super blødt. Jeg viser dig selvfølgelig helt fra start til slut, hvordan du laver den her hat, og i et stille og roligt tempo, så alle kan følge med. Det tager ikke ret lang tid at lave den her hat, fordi vi arbejder i så tykt garn, som vi gør. Du kan bruge den sådan, eller du kan vælge at folde den op sådan her og bruge den som en lille tophat, eller noget. <laughs> den bliver måske lige lidt topagtig, men du bestemmer selv, hvordan du gør. Af materialer, der har jeg som sagt brugt det her mega tykke garn fra We Are Netters. Det hedder The Wool i den her tykkelse, og så er farven Yarnicorn, som jeg er helt vild med. Det fås i mange, mange andre farver øh, og tykkelser. Det her det er den tykkeste af slagsen, så det går super hurtigt med at hækle i det her. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen til, så du kan finde, hvor man køber det. Jeg har brugt en 10 mm hæklenål, en saks, en stoppenål, og så har jeg brugt en pong, -pong. Vi starter med at lave en lykkemaske. Og så laver vi 18 luftmasker. Så slår garnet om nålen og træk igennem 18 gange i alt. Når du så har 18 luftmasker, så skal vi til at arbejde ned i det her. Og vi springer over den første og laver en fast maske i nummer 2 maske fra nålen. Så spring over den første og dyk ned i den næste og lave en fast maske. Find din næste maske og lav også en fastmaske i den. Og vi fortsætter hele rækken ud med at lave en fastmaske i hver maske. Når vi så er hele vejen hen, så ser vores første række sådan her ud. Vi slutter selvfølgelig af med at lave en luftmaske for at vende arbejdet om. Så slå om, træk igennem, og så vender vi. Nu skal vi springe over vores vendemaske og arbejde fra nummer 2 maske. Men vi skal kun arbejde i bagerste maskeled. Så det her maskeled, det skal vi arbejde i. Vi skal stadigvæk arbejde i fastmaske men kun gennem det bagerste af maskeledene. Spring over din første maske, find nummer 2 maske, dyk ned i bagerste maskeled, det der, og lave en fastmaske. Så altså en ganske almindelig fastmaske, ligesom alle de andre, bare kun igennem bagerste maskeled. Og det er på den her måde, vi danner den her rib-effekt. Det er ved kun at arbejde i bagerste maskeled. Og når man så bliver ved med at gøre det række for række, så vil man danne den her rib-effekt. Så en fastmaske i hver bagerste maskeled. Så ser det sådan her ud. Så skal vi igen have vendt arbejdet, og det gør vi ved at lave en luftmaske og vende arbejdet. Så vi laver altid en luftmaske, før vi vender arbejdet, og vi springer altid over den luftmaske, før vi går videre. Vi skal igen arbejde i bagerste maskeled, så fastmaske i bagerste maskeled, og vi gentager altså bare den her række igen og igen. Så du fortsætter med at lave fastmaske i bagerste maskeled. Indtil hugen er bred nok. Så du måler den selvfølgelig rundt om dit hoved og vurderer, når den er bred nok. Det er meget op til hver enkelt, hvor stram man gerne vil have den. Husk at klippe garnet, så du efterlader et godt stykke garn, for vi skal bruge det til at sy sammen med både i kanten og i toppen. Så folder du arbejdet her og lægger det, så vi kan sy langs kanten herhenne. Så finder vi vores kæmpestore stoppenål her og tråder. Og så syrer vi den altså sammen. Du kan vælge at bruge en hæklenål til at sammensætte den her kant. Du kan bare lave en fastmaske eller en kædemaske igennem begge lag hele vejen ned. Men jeg vælger at bruge min stoppenål. Det kan jeg bedst lide. Så er jeg hele vejen nede i bunden, eller faktisk i toppen, fordi heroppe i toppen, der vil jeg altså sy den sammen, så den altså samler sig til en, øh, en hue. Nu vender jeg den lige om. Så skal vi have samlet det her oppe sammen til toppen af huen. Og det gør jeg ved at sætte nålen ned. og op. Så jeg riger faktisk hele vejen rundt. Jeg ved ikke, om du kan huske i håndarbejde, at man skulle rige tingene, inden man skulle sy. Det er det, vi skal nu. Nu skal vi rige hele vejen rundt. Og jeg husker at trække en lille smule sammen hele tiden, hver gang jeg har riget noget, fordi det er lidt meget at trække det sammen til sidst det hele. Så jeg er jeg meget nervøs for, at snoren knækker, hvis man gør det hele på én gang. Men når du hele vejen rundt og har trukket sammen lidt løbende, så har du altså lukket hullet heroppe i toppen. Og vi skal nu bare have hæftet den her snor, så vi kan klippe den af. Det gør du ved at køre den frem og tilbage igennem nogle masker. Og det er meget taknemmeligt, at det her garn, det glider ikke sådan lige op. Nu propper jeg den her ind, fordi så vil jeg hellere hæfte helt inde på indersiden. Hvis du har en pongpong -pong med sådan en lille gummisnor her i, så kan du med fordel sy en lille knap ind på indersiden, bare med noget almindelig sytråd, fordi så kan du nemlig skifte pong, pong til forskellige farver, eller tage den af, når hugen den skal vaskes. Så måden du gør det på, det er, at du syr den her knap ind på indersiden, så stikker du en mindre hækkelnål igennem holdet, og så trækker du den her elastik igennem og går ind og fanger den her knap, fordi så kan du lynhurtigt tage den af igen, hvis den skal vaskes, eller du vil skifte pong, -pong eller et eller andet. Det er mega smart. Og lidt bøvlet lige nu. <laughs> Sådan. Det er som om, den lige glider lidt ud nu. <laughs> øhm, det er også en rigtig god idé at lave hul så lille at øh, <laughs> knappen den ikke ryger ud eller måske vælge en større knap eller et eller andet ja det kan gøres på andre måder men du kan næsten ikke se det så det går nok men den ser altså sådan her ud når den er færdig jeg håber det var til at følge med og jeg håber du synes godt om du må meget gerne gå ind og trykke synes godt om det hjælper meget og du må også meget gerne gå ind og følge min kanal hvis du har lyst til det jeg håber i hvert fald at vi ses igen på et andet tidspunkt og du har lyst til at følge med på min kanal. Vi ses. Hej hej.